Smager den godt? Kan du vise mor, at du spiser melon? Du spiser melon, ikke? Ja. Det gør du. Du er dygtig til det, ikke? Du er dygtig til at spise melon. Ja, det er du. Hvad? Du er dygtig til at spise melon. Hoppe, hoppe, hoppe. Hoppe, hoppe, hoppe. Hoppe, hoppe, hoppe. Hoppe, hoppe, hoppe. Hvad? Hvor er fuglene henne? Er der ikke nogen fugle? Er der ikke det? Er der ikke nogen fugle? Er der ikke det? Hvad? Er der ikke nogen fugle? Er der ikke det? Hvad? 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 Er der ikke nogen fugle? Ja. Er det god melon? Ja, er det god melon? Er det det?